betyder selvfølgelig rigtig meget, at vi går derned for 2 point. Hvis vi skal videre for gruppen, så vil det være 2 rigtig gode point for os at få. Så det er en vigtig kamp for os. Vi skal spille godt op, og så skal vi prøve at finde løsning på deres 7-6. De har 2 kæmpe store stregspillere, som er meget svære at spille imod, og så er de rigtig dygtige til at spille 7-6. Og jeg tror, det bliver nøglen til at kunne vinde dernede, det er at kunne dæmme op for deres 7-6-spillere.